Vi skal lave en øvelse, der hjælper med at få kontakt til de nederste mavemuskler, som de fleste kvinder faktisk har rigtig, rigtig svært ved at få kontakt til. Og det du skal starte med, det er, når du ligger helt fladt og afslappet på gulvet, så tager du knæene op til brystet. Sådan her. Og mens det ene ben bliver der, så begynder du stille og roligt at dyppe tær på det ene ben, og holde den her elastik fra ribben til hofte stram. Og bagefter begynder du at slide benet langt og gøre dig længere gennem hælen. Så hælen skal længere, yes, der. Og så begynder du at slide hælen tilbage til numsen, lænden ned mod gulvet, og så gør du den her elastik kortere igen. Og jeg siger elastik, så mener jeg den her maveelastik. Og så gør du det samme på den anden side. Så stille og roligt slide længere gennem hælen, lænden presses ned mod gulvet. Sådan der, så slider du hælen tilbage til ballen. Og det skal foregå så langsomt, fordi så kan man nemlig bedre få fat. Sådan der. Perfekt. Det er mig, der laver lyde. Det betyder egentlig bare, at du har klemt min hånd nok til, at du har fat i de nederste mavemuskler. Og så når knæet skal op, så prøv lige at tage den hertil. Så er det faktisk hoftekammen, der skal op til ribbenene først, og så kommer knæene. Yes, lige præcis. Okay. Langsomt ned. Slide langsomt. Hælen bliver længere. Langsomt tilbage. Træk fra hoftekammen op mod ribbenene, og så kommer knæet op. Og vi laver lige en 5 mere på hver side. Træk vejret ind, mens du strækker. Gør dig lang. Og pust ud, mens du slider hælen. Og vi har fjernet måtten, fordi det er lettere at have noget, man faktisk godt kan glide på. Så ned, slide benet langsomt. Gør dig længere, også gennem hoften, så du mærker, at der er plads i hoften. Plads i anklen, og så tilbage langsomt. Ribbenene ned. Sådan der. Haha. Træk vejret ind. Og så lav sådan lidt forceret udånding på vej tilbage. Sådan der. Lige præcis der. Kan du mærke, der har du ligesom fået fat i... Ja. Og vejrtrækning hjælper, så træk vejret ind. Lænden ned mod gulvet. Pust ud. Der. Yes. Så begynder den stille og roligt at komme. Så kan man lige lave de sidste squeeze fra ribbenene ned til toppen af hoften. Altså, den ser ikke særlig hård ud, vel? Men, nej. Men den kan man altså godt mærke. Gør der lang, yes, sådan der. Og det er lige præcis der, hvor vi er nødt til at holde tempoet så langt nede, og gøre det så glidende, for netop få kontakt i muskelfibrene, så de ikke bare slapper af og spænder, men at de faktisk er i stand til at netop holde på den her elastiske energi, og hele tiden være i kontakt. Sådan der. Voilà. Rigtig godt arbejdet.